Frederik. Hej. Hej, min skat. Hvad så? Hvad laver vi her? Ja, hvad laver vi her? Ja, hvad siger du? Ja, det synes jeg også. Ja. Ja. Og hvad kan vi ellers sige? Hvem er vi? Vi elsker mor. Er det det, du råber? Vi elsker mor. Ja. Vi elsker hendes bryster. Ja. Er det det, vi siger? Ja. Eller siger du, at vi er glade, fordi vi har været i bad? Ja. Du er rigtig glad, fordi vi har været i bad. Er det, du siger? Ja, der er mor. Der er mor. Åh, oh, ja, mor.